velkommen til Victors Køkken. I dag starter vi lige ud med en vits. Bange på. Hvem der? Ko. Hvem ko? Koklokke. Ja. Nå. I dag skal vi lave citronkage. Og jeg skal lige se der. Så har vi vores køkkenbad. Godt. Nu skal jeg lige så godt efter, fordi vi skal jo helt over til desserten. Sådan. Citronkage. Det første, vi skal bruge, er 250 gram smør. Tern. Mens jeg lige finder det, så det tager 2 sekunder, okay? 2 sekunder. Smør. Og så skulle vi bruge sukker. En elpisker, tilsæt æg. Nej, ikke æg først. Godt, nu skal vi i gang. Sådan der. Godt. Ja. Og så skal det... Og så skal vi bruge den her igen. Yes, jeg er i gang. Så har vi fået lavet kagen. Så er jeg ud. Så skal vi smage den. Kan være. Rigtig godt. Meget godt. Ja, den smager godt. Det er virkelig godt. Det er jo fra månen. Hvad fuck det siger. Sådan. Ja. Jeg synes, det smager rigtig godt, og ja. Jeg tænker bare, at vi ses i næste video. Jeg håber, det har været en god video. Vi ses nu. Bye.